Hej og velkommen til Hobbymotor. I dag der skal vi skal jeg prøve at vise, hvordan man skifter startsnoren i en plæneklipper. Nu er selve startmekanismen og skjoldet det er taget af her. Det er en motor, der er ved at blive sat i stand, men I kan godt se, at sådan en den sidder typisk her. Og så trækker man i den, og det er så det, der starter motoren. Normalt vil man jo skifte snoren, når den er ved at være slidt. Og der vil jeg godt sige, at hvis I selv vil i gang med det her, og ikke har prøvet det før, så er det altså væsentligt nemmere at skifte snoren, før den springer. Hvis den er sprunget, så skal vi til at snakke om, hvordan man drejer den her op og får lagt ny snor ind. Og det kan sagtens altså gøres, det er bare en lille smule mere bøvlet. Grunden til, at den her skal skiftes, jamen det er jo, at motoren er blevet shined lidt op. Den har fået, den er ikke perfekt, jo, men den har fået lidt maling og blevet lidt pænere. Og så er håndtaget her, der er sket et eller andet, det er knækket. Så der har jeg et andet håndtag som det her, og det skal vi have sat på i stedet for. Så det jeg lige vil gøre først, det er at få den gamle snor ud, og så lige vise, hvordan man styrer den her mekanisme. Det her det virker ved, at der herinde bagved sidder en fjeder, som er spændt op. Og når man så trækker i sit selvstart her, eller undskyld, ikke selvstart, sit trækstart, jamen så trækker den snoren med tilbage. Det er egentlig et meget simpelt system, og I kan også se, der kommer sådan to hvide paler ud, når man trækker i den. Det er dem, som går ind og griber i motorens, der ser sådan en kop heroppe, der går det ind og tager ved, og når man så trækker i snoren, jamen så driver det så motoren rundt. Men lad os lige prøve at se, om vi ikke lige kan få styr på den snor, vi skal tage af. For jeg drejer lidt, så vi lige kan se lidt mere her. Det første, jeg gør, det er, at jeg trækker snoren helt ud. Så langt ud, som jeg nu kan få den. Og lige så snart den ikke vil mere, så kan I se hernede i, at den knude her, det er enden af snoren, når den liner op med her, hvor snoren kommer ud, så er vi nogenlunde ved at være der. Nogle modeller har det sådan, at man kan sætte en skruetrækker igennem og klemme den lidt der. Det har jeg ikke. Og normalt så bruger jeg egentlig sådan en lidt bedaget svejsetang her, fordi den plejer jeg at få manøvreret ind og rundt og sådan noget, men det virker heller ikke rigtigt i dag. Så jeg tror lige, jeg går over og henter en klemtang i stedet for. Jeg har sådan en her i stedet for, og den burde jeg kunne få justeret, således at den kan komme ind og klemme herinde. Ikke klemme sådan vanvittigt, fordi vi skal jo ligesom, det er jo plastik det herinde, så hvis man sådan lige kan få den til at bide sådan, at det her det bliver siddende fast, så er det en rigtig god ting. Når vi nu har vores lange snor her, så kan vi egentlig tillade os at klippe den af. Og jeg gør det, at jeg tager den lige her indefra. Sådan. Og så klipper jeg lige knuden her af. Sådan. Væk med den. Og grunden til, at jeg klipper den helt hernede, det er fordi, at når jeg nu skal have den nye snor i, jamen så bruger jeg egentlig den gamle snor til at indikere længden på den nye snor. Så er jeg fri for at skal ud og bøvle med og skal måle eller slå op. Af en eller anden årsag, så er længderne på de her snore, de er nogle gange lidt svære at få fat i. Så her om bag ved ryggen på jer, der måler jeg lige noget nyt snor ud. Se, vi har hertil, og så skal vi have til en knude.
Så kører vi ellers. Sådan, så slutter den her. Og så igen, så skal vi lige have til den knude, vi klippet af. Så det er cirka der. Sådan, så kan jeg smide den gamle snor ud. Og det gamle knækkede håndtag, det er heller ikke så meget værd mere. Så er det sådan med det her slags snor, det er noget frygtelig stærkt snor, noget rigtig godt snor. Og det har det bare med, at det vil gerne flosse lidt i enderne. Så jeg har lige en lille lighter her, hvor jeg lige smelter enderne. Og pas lige på, det kan altså godt blive varmt, fordi det er jo plastik, man har med at gøre. Når det er vejen, eller nylon er det jo. Så får det sådan en fin tip, og så kan den ikke flosse, og det er en god ting. Det gør vi lige ved den anden ende også. Og igen, pas på fingrene, hvis I er lidt usikre på, så tag et par handsker på, så brænder I i hvert fald ikke fingrene. Og så skal snoren egentlig ind, ja, næsten, hvad jeg siger, samme vej som den kom ud. Vi skal have den stoppet ind her, hvor den normalt kommer ud. Og så skal vi have, jeg ser om jeg kan få jer med herned, så I også faktisk kan se noget. Hernede, her skulle vores snor gerne komme ud. I kan se, den kommer der. Og så griber jeg den bare lige med en tang. Og så skal vi bare have bundet en knude. Og det er, nu er jeg faktisk ikke så god til knuder, men jeg tror, hvis det her det bare er en ganske almindelig knude. Jeg er altså ikke så god til det, men det, der er vigtigt her, det er, at man lige sørger for, at knuden bliver strammet rigtig godt op, sådan at den ikke går op senere, fordi det er jo, så er vi jo lige vidt, hvis den slipper herinde. Så ligger jeg den tilbage, og så sørger jeg lige for at stoppe snippen herinde ind. Undgå at få min arm i vejen for jer. Sådan. Ja, kom så. Ja. Så sidder den herinde. Så kan jeg, nu da jeg målt længden ud, baseret på det gamle håndtag, eller undskyld, på den gamle længde af snor, så ved jeg, at den er lang nok, eller har den rigtige længde, så jeg kan egentlig tillade mig at sætte det her håndtag på nu. Hvis jeg var lidt usikker på, om den var for lang, så ville jeg vente med håndtaget. Fordi hvis den er for lang, så kan jeg altid korte den af, inden jeg sætter den den her fast, så jeg ikke får noget snor, der flapper ud. Jeg sætter den øverste del af håndtaget, det er sådan en todel håndtag. Jeg sætter den øverste del ned igennem snoren, og så den her, den sætter jeg herop. Og så skal vi se, om jeg ikke lige kan fange den her inde med spidstangen. Det kunne jeg godt. Sådan. Og her, nu bliver det avanceret. Det er det i hvert fald for mig. Det er det garanteret ikke for jer. Men jeg laver simpelthen en dobbelt knude herinde. Og det gør jeg, fordi der er meget vibration og ryk og ting og sager heroppe. Så nu fik jeg da. Den bliver vist lige moderne nok, den her. Lige inden vi spænder det, så kan vi godt lige rykke lidt med den her. Jeg håber ikke, der sidder for mange søfolk derude, fordi så får de så et billig grin her, når jeg laver knuder. Det er helt sikkert. Jeg tager lige ved igen med spidstang og så lige trækker hårdt til. Det her type startsnor, det er sådan noget, der selv binder, når det bliver udsat for belastning. Så det har det med at sætte sig på plads igen. Så skal vi bare lige have den her, kan jeg se, om I stadigvæk er med her. Vi skal lige have den her skubbet lidt her ned, sådan at den ikke fylder alt for meget. Sådan der, og så snippen, den lægger vi her ud til siden. Og så skal vi egentlig blot have samlet de to halvdele af håndtaget, og de klikker simpelthen bare sammen. Så. Og så er den her ved at være klar. Så skal vi have linnet på vores opspænding her, og tag godt ved herinde og hold godt ved, fordi den er lidt, den er sådan lidt stram i.
Se om vi kan få jer til at se noget her. Kan I se noget der? Ja, det tror jeg. Godt. Jeg prøver lige at slippe den her først. Og så holder jeg imod her i snoren. Og så kører den ellers lige så stille ind igen. Jeg skal ikke bare give slip, fordi så kan det godt. Så! Den ser faktisk fornuftig ud. Det er lidt tungere det her håndtag, så det kan være, at den flapper lidt. Men ellers ser det faktisk rigtig godt ud. Når jeg nu har det her af, så vil jeg vil lige kigge det her efter og give det en dråbe olie. Fordi der er faktisk ret stor belastning på det, og det er plastik og metal sammen, så det har det med at blive slidt lidt. Jeg prøver lige at justere lidt på jer, så I må lige undskylde mig, hvis det ryster lidt. Sådan. Der sidder sådan en skrue møtrik hernede, og hvis I har værktøjet til det, så vil jeg varmt anbefale, at I bruger en top. Jeg bruger sådan en fætter her, der har en top, og det er jo en amerikaner, sådan en Brix og Stratton her, så mange af de skruer, der er på den, det er i tommemål. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad om en 8 mm, den vil passe lige så godt, men den her hedder en, skal vi se, 5, jeg ved ikke, om I kan se det for lyset der, men en 5/16 del hedder den. Men ellers så find en god skruetrækker, der kan bide. Den kan godt sidde lidt, den kan godt sidde en lille smule stramt, den her. Den løsner jeg lige så forsigtigt. Eller ikke forsigtigt, jeg løsner den, men jeg er lige forsigtig med ikke at trække i den her, fordi fjederen, den kan godt smutte fra os, og så er det simpelthen værre bøvl at få den manøvreret ind på plads igen. Herinde kan I se de to paler, og dem smører jeg normalt ikke. De sidder blot på sådan nogle pinde herinde. Og grund til, at jeg ikke smører dem, det er ikke, fordi de ikke må smøres. Det må de egentlig godt. Men så kan de samle en masse skidt herinde. Og skidt, det vil det binder mere skidt. Og så lige pludselig, så skal vi til at gøre det her rent med jævne mellemrum. Men det, jeg giver den herinde, og jeg ved ikke, om I kan se det, håber jeg, I kan. I kan se den herinde, det er en metal aksel, der sidder herinde, hvor vores skrue, den går i. Men det, der går udenom her, det er plastik. Så jeg bruger noget, det hedder hvid fedt på spray. Og det er sådan lidt mere træ end en almindelig olie. Så det får lige sådan en klat herinde. Prøver på ikke at svine alt for meget. Og så sætter jeg den her på igen. Det vil sige, når jeg nu lige har gjort den ren. Jeg kan se, at edderkoppen gerne vil bo herinde. Så den skal vi lige have sendt på gaden. Så ser det rimelig fornuftigt ud. Den her, den kan godt være sådan lidt sjov, når man sætter den på. Men man klapper lige vingerne ind her, eller palerne. Og så sætter man den her ned over. Og så skruer man lige fast. Og man kan næsten ikke gøre det forkert. Og hvis man har gjort det forkert, så opdager man det lige med det samme, når man tjekker det. Fordi når man trækker i den her, så kan I se, her kommer ikke noget ud. Og det er lige, den her kører dårligt. Så ved jeg, den sidder forkert. Så den lænder vi lige lidt på igen. Og så drejer vi den her om. Jeg ser, om jeg kan få holdt ved den samtidig. Og se, om det ikke er lidt bedre her. Det var det ikke. Ja. Den vil rigtig slås i dag. Jeg tror, jeg fik startet lidt forkert. Men det sker jo. Sådan. Ind med den her. Det var skift af en snor på en Brix og Stratton. Og jeg håber, at I har fået noget ud af det, og at kameraet ikke har drillet alt for meget. Så hvis I har kommentarer eller spørgsmål, så er I meget velkommen til at stille dem her på YouTube. Og hvis jeg får en tommel op, jamen, så kan jeg også se, om det, jeg laver, det er noget, I gider at se. Det er i hvert fald en god indikator på mig, frem til mig. Derudover så vil jeg godt sige tak, fordi I så med, og have det rigtig godt. Hej!